Goddag alle sammen, og velkommen til en ny video på min kanal. Denne gang det er dog en opdatering, fordi at jeg har ikke uploadet video i et langt stykke tid, vil jeg sige. Og det har jeg ikke på grund af, at jeg lagger for meget, når jeg optager og spiller på samme tid. Derfor synes jeg lige, at I også skal vide det her, at min computer bliver opdateret efter sommerferien, inden sommerferien. Og det gør den, fordi jeg skal med i sommerhus. Den første uge i sommerferien, der skal jeg i sommerhus. Og der kan jeg godt optage til jer. Så bliver det først en gang i uge 2 inden sommerferien, hvis I forstår, hvad jeg mener. Det regner jeg med, at I gør. Så der kommer til at være mere info omkring det, efterhånden som I følger med på kanalen. Så tak fordi I så med på den her gang her. Husk at smide et like og subscribe, og følg med på kanalen, når næste opdatering kommer. Hej hej.